Det her det er så bevis 2 for sammensatte funktioner. Og ja, der går bevis ud på, at hvis vi har en funktion f, som er differentiabel i y0, som vi kommer ind på senere hver, og funktionen g, som er differentiabel i x0, så er den sammensatte funktion f bolde g, den er så også differentiabel, og den har differentialkvotienten f mærke g af x0 gange g mærke x0. Ja, og det vil vi så prøve at bevise nu. Og vi starter med at opskrive differenskvotienten her. Yes. Og den vil vi så gerne have modelleret om til, at vi kan tage noget grænseværdi af den, så det kommer til at ligne det her op. Og der får vi så den gode idé, at vi forlænger både i tæller og nævner med g af x minus g af x0, som det ses gjort her og her. Yes. Og så udvider vi vores udtryk her, så vi tager det her og flytter over i den her faktor her. Så vi har fået det delt op her. Og så indfører vi så y, det er lige med g af x, og y0, det er lige med g af x0. Og når vi så har indført det her, så i stedet for at skrive g af x og g af x0 her i den første brøk, så indsætter vi så y og y0, som det er set gjort her. Ja. Og så kan vi begynde at tænke på lidt grænseværdier, fordi at vi ved, at g den er differentiabel i x0. Så når x går mod x0, så må den her brøk, den må blive til g mærke af x0. Ja, som det kan ses her. Og så den her bag herover, der der kan man se, at når at x går mod x0, så vil g af x også gå mod g af x0. Og der kan vi så se her, at når g af x går mod g af x0 her, så vil y jo også gå mod y0. Så ja, der kan man så se, at y går mod y0, og x går mod x0. Og da vi ved, at funktionen f, den er differentiabel i y0, så kan vi så sige, at det bliver til f mærke af y0 for x gående mod x0. Ja, og så kan vi så sætte de to ting sammen, som vi lige har fundet ud af, at grænseværdien for det her, det er f mærke af y0 gange g af g mærke x0, som vi fandt ud af her. Og ja, y0, det var jo g af x0, så det har vi sat ind her. Ja, så nu har vi faktisk fået reduceret det en del, eller omrokeret på det. Så det vi har fundet ud af, det er, at hvis vi har den sammensatte funktion f bolde g af x0, og så tager grænseværdien til differenskvotienten for x gående mod x0, ja, det her det er differenskvotienten, og det her det er så også differenskvotienten, som vi lige har rykket lidt rundt. Ja, så bliver differentialkvotienten f mærke af gx gange gx0, sådan der, gange g af x0. Og det var faktisk også det, vi gerne ville finde ud af. Yes.